hej, nu har jeg stillet op til et spil, The Loop. Jeg har valgt at tage to spillere med, og jeg har valgt, at jeg spiller som to spillere, og ikke solo-varianten, fordi at det her synes jeg er bedre at vise. Inden vi går i gang, vil jeg lige sige, at jeg har slivet alle kortene, det vil sige sat sådan små plastiklommer på, og det er for at passe på kortene, fordi man bruger dem meget, men det kan godt give lidt genskær, når vi spiller. Det første, vi lige skal kigge på, det er, hvad er det for nogle missioner, vi har fået, som de første her. Og I kan se, at jeg har lagt de der 7 kloner ud, og det hele er egentlig klar. Godt. Lad os prøve at tage den her over. Den er relativt nem. Den hedder bare Loop, Loop, Loop. Det er den, hvor at man skal loope i 6 forskellige epoker. Så det er jo til at tage at føle på. Så får vi også loopet en masse. Og så er der den anden herover. Det er den der, hvor at hvis der er 0 røde, altså de der Rift Cubes, og 0 kloner på den epoke, du er i, så må man lægge en grøn på. Man må dog kun gøre det én gang per tur. Så man kun gøre det én gang per sin tur. Ikke? Sådan der. Og lad os så se en gang. Det første, jeg tænkte lige på, at jeg ville kigge på, det er der overhovedet nogle områder, hvor at der er 0 røde og 0 kloner. Der er klon, klon. Derop er der. Og der, vi har faktisk allerede 2, der er på den måde. Så det er faktisk meget fint. Så hvis vi bare kan få placeret os her, så vi får sat 2 af dem på. Men vi skal jo starte med fofasen først, og det første vi gør, det er, at vi tager en klon mere, der kommer ned, og den klon kommer selvfølgelig ned lige på robottiden, det havde vi jo ikke brug for. Nå, men sådan er det jo tit med den. Så tager jeg de her kort, jeg blander dem lige, så vi er sikre på, at de er, se, de vender forskelligt, men det går nok. Så vender vi, se, hvad er det for en tid, det er. Det er oldtiden 2 plus antallet af kloner på oldtiden. Der er 1, så det vil sige, at der kommer 3 ned. Lad os prøve at fylde ned. 1, 2, og den sprang. 2, og 3. Det var jeg faktisk ikke særlig godt på at se. Nu er der allerede 3. I kan se, at det kunne have været gået galt helt fra starten, men indtil videre så går det nok. Jeg skulle selvfølgelig lige have sagt, at det er selvfølgelig Suzuki, der starter, for Suzuki er herovre til venstre. Sådan der, og så skal vi lige have en enkelt ting mere ud, og det blev, nej, det var sjovt, det var den her Shogun Armor der, ja, godt, den er her. Nå, Suzuki. Se, hvis Suzuki kunne komme herover og stå, så står Suzuki på den epoke, hvor der ikke er nogen kloner og ikke er nogen røde, så det vil være meget fint, og Suzuki kan jo hoppe lige derhen, hvor Suzuki vil, på sit gratis ryg. Så spørgsmålet er, om vi ikke skulle prøve at komme herover og få fjernet nogle af de røde, fordi det er da, ser da helt forfærdeligt ud. Lad os se, om vi kan jo bare gå almindeligt ved at se. Lad os lige se, hvad det er, synes jeg overhovedet kan. Altså, fjern en rød fra den ære, man er i. Tilføj en til den ære, som Dr. Fu er i. Mm-hmm. Og tilføj en til en ære ved siden af. Og det kan da godt være, at vi lige skulle starte med at sige, at vi først putter en grøn ned på den, man står ved siden af. Det var her. Det var måske meget klogt. Så kunne vi også lige så godt fylde en på den ære, hvor Dr. Fo er. Det er nemlig her, hvor vi er. Og så kunne vi bruge en grøn til at gå herover. Sådan der. Nu står vi herover. Og så bruger vi de her super underbukser til at fjerne en rød fra den ære, vi er i. Sådan der. Godt. Så det var det første. Så tænker jeg, at vi kunne bruge den her grønne til at loope. Det er jo første gang, vi looper, så vi looper en gang, og så tager vi de her spiraler og vender om og ser, dem kan vi bruge igen. Det har vi gjort nu. Den første af dem, den tilføjer bare en grøn til Dr. Fos area her. Det er her, der hvor den er. Og den anden fjerner vi endnu en fra der, hvor vi er, så vi kan se, det er ret godt. Nu kan vi så ikke, der er ikke nogen grønne her, så nu er vi sådan lidt, nu er vi lidt på den, vi kan ikke noget, men det som Suzuki kan er jo er at gå gratis, og normalt kan man kun gå en, men her der kan vi faktisk gå lige derhen, hvor vi vil. Og det som der bliver gjort, det er at gå herhen. Undskyld, nu vælter den. Se. Man kan jo sådan set sige, at når Timecrawler starter sin tur, så er Timecrawler allerede et sted, der vil være det der. Men der kan jo ske så meget. Så jeg tænker, det er godt nok at gå derhen. Så vi går derhen, og så har vi jo opfyldt at være på en ære, hvor der ikke er nogen røde og ikke er nogen kloner, og det var moderne tid, så sætter man grønt på der. Så er vi allerede et skridt, en tredjedel igennem på den. Nå, der er kun én grøn her, så vi kan ikke loope igen. Det koster jo 2. Kunne vi bevæge os? Kunne vi tænke os det? Altså hvis vi nu
går væk herfra og derhen til, så ender vi jo her, så vi kan tage et kort op. Hvad den siger? Den siger, træk tre kort, behold et og smid resten ud. Åh, det er jo meget fristende at få sådan et kort, men det er jo godt nok et sort hul, så det er ikke det bedste i verden. Ej, jeg synes, det er næsten synd at tage den grønne der fra Time Prowler. Og jeg glemte en ting. Jeg loopede jo, mens jeg var herovre i middelalderen. Så vi skal lige sætte på, at vi har loopet i middelalderen. Så er den der to på en tur. Det var ikke så dårligt. Jeg tror, vi stopper her og siger, at det var Sysyks tur. Så tager man de her tre kort, lægger dem. Jeg lægger dem her ovenpå som sådan en discard. Man vender om. Nu kan Sysyk igen rykke sig. Og så kommer der tre nye kort ud. Det er de nye kort her. Sådan der. Det var Sysyks tur, og nu bliver det Time Brawlers tur. Og det første Time Brawler gør, er jo at tage en klon. Og det var den kom i den grønne. Den kom i den røde. Så den ligger hernede. Den er helt vanvittig nu. Nå. Så tager vi en, vi havde taget den blå. Den lægger vi bare her. Så tager vi, hvad for en kommer. Det var middelalderen. Middelalderen. Den har to på. To på, så det vil sige, at der skal fire af dem hernede i. Det går ikke så godt. Vi drejer hen, så han er i middelalderen. Lad os putte en i. 1, 2, 3, 4. Og nu skal vi huske, at det, som Time Brawler kan, er jo at tage en af dem fra og sige, at en af dem forsvinder. Se, den her over, tænker jeg, måske er okay bare at komme ned. Den der, den har jo vores mission, så den vil jeg være lidt ked af, men på den anden side to er også mange. Jeg tror, vi siger, at der må godt være to på den der, og så er det den her, der aldrig blev til noget. Det er jo Time Brawlers evne. Og det sidste, vi skal, det er, at vi skal have en mere ud af dem her, og det blev så i den her atomtiden. Det var en Bat of the Final Judgment. Det er en værre en. Godt, sådan der. Nå, nu skal vi til at gøre nogle spændende ting, og hvad kan vi finde på? Lad os prøve at kigge, hvad for nogle kort Time Brawler har her. Der er et, der hedder skub en klon til et område ved siden af, en epoke ved siden af. Ryk en epoke og fjern en rød fra den, du ender i. Fjern en rød fra en af de næste to epoker. Okay, lad os prøve at kigge en gang. Vi vil jo gerne have løst den her, og det er jo noget med at få fjernet kloner, og så får der ikke nogen røde. Der er røde på alle de her. Så skulle vi fjerne en klon herfra, eller fjerne en klon herfra. Det giver jo ingen mening at gøre det her. Så hvis vi skulle prøve at løse den, hvis vi prøver at gå efter den først, så er det noget med, vi kan skubbe en klon til en ære ved siden af. Det vil sige, hvis vi skubber den herover, så forsvinder den faktisk. Og det er jo egentlig ret rart. På den anden side er der meget rødt hernede, så hvis vi kunne, den her skal helt over i renaissancen, der er langt, ikke? Fordi jeg vil også gerne hernede af for at begynde at fjerne nogle af de røde her. Det tror jeg måske næsten er det klogeste. Så hvis vi starter med at tage vores gratis ryg. Ja, det kan godt være det dumt. Nu gør jeg det bare. Vi tager vores gratis ryg herhen. Sådan der. Så bruger vi den, der hedder skub til en. Men jeg får godt nok fyldt helt op. Nej, det er jo ikke sikkert. Jeg skubber den her klon til en epoke ved siden af. Og jeg skubber den her vej. For kan I se, så hvis jeg skubber den herover, var der pludselig fire, det kunne jo gå fuldstændig galt. Nu er Time Brawler på robottiden, og der er ingen kloner, og der er ingen røde, så derfor kan jeg lægge en her på robottiden, og kun gøre det en gang i sin tur. Godt, så fik vi klaret det. Så er det bare et spørgsmål, om ikke vi skal prøve at få flyttet en epoke og fjerne en fra den. Det tror jeg, vi bruger. Det er den her Brawlers code eller andet. Det vil sige, vi går herhen og fjerner en af dem. Det kan vi godt lide. Og så står der fjern en rød fra en af de næste epoker. Det er den her. Quantum Wrench. Og der tager vi den der. Fordi der er to, ikke? Godt. Jeg kan godt tænke mig at komme af med nogle af de der. Har jeg nogen mulighed for det? Se, der er ikke nogen grønne her. Vi har ingen grønne, så vi er faktisk lige låst os selv her. Vi kan faktisk ikke mere. For vi kan ikke loope. Det var måske lidt dumt, hva'? Nå, sådan er livet. Nogle gange kan man så bare lige snyde og sige, at man har rykket sig på med den der op, men det gør vi ikke. Nu prøver vi bare at spille helt normalt. Så det var egentlig bare den tur. Det var måske en lidt dum tur. Nu kommer der noget godt til gengæld. Vi vender den her om og ved at gøre klar, men det, som der, vi kan vælge en af dem her, som vi kan få. Fjern en rød fra din epoke, eller fjern en rød fra Dr. Fos epoke, og ryk en klon fra din epoke til Dr. Fos epoke.
Vi har godt nok mange kloner herude, og vi får ikke rigtig gjort noget ved dem. Men jeg tror, jeg tager den her alligevel og ligger øverst. Og se, her kan man kigge lidt, nu de begge to spiraler, men man kan faktisk se på vores timecrawler her, hvad der er to stjerner, to striber og en spiral. Så egentlig skulle vi hellere have nogle stjerner og striber, men jeg tror, det er meget godt at få en. Så jeg lægger den her ovenpå, og lægger den her tilbage til den næste. Sådan. Nu skal vi prøve at se, om vi kan løse den. Godt, det var timecrawlers tur. Så er det, Syzyks tur. Og Syzyk starter selvfølgelig med at tage en klone. Op her, klone. Og det var en, der skulle være hernede. Nej, det var ikke hernede, det gør jeg hele tiden forkert. Den er herovre, kan jeg se grøn på bagsiden, og så kommer den der. Jeg havde jo tænkt mig at tage herover og lave den sidste, så det var jo lidt dumt, men sådan er livet. Godt, det var den første ting, vi skulle. Den næste ting, vi skulle gøre, det var, at vi skulle se, hvor dukker han op. Han dukker op i renaissancen. Det er ikke den værste epoke, han kunne komme op i. Kom slip. Der. Sådan der. Der. Der er kun én klon, så vi putter tre ned i. 1, 2, 3. Ej, jeg kører lige på kanten her. Det kan være, at det bliver et meget kort spil. Sådan der. Jeg synes faktisk ikke, det går særlig godt. Og så skal vi have en af de her ting ud, og det blev i industrialiseringen. Sådan der. Nå, lad os se, hvad vi så kan gøre. Først kigger vi lige på, hvad er det for nogle kort, vi har fået her. Og der er en, der hedder, skub en klon til en ære lige ved siden af. Swap, altså skift din agent med en klon i en ære ved siden af. Ja, ja, ja. Og så tilføj en i en ære og ryk en. Men ved du, jeg tror, vi kan lige, hvis vi bruger de der rigtigt. Nu skal du bare se. Så gør vi det, at hvis vi siger, byt den her med en klon i en epoke ved siden af. Så går vi herover, vi bytter, den kommer herover. Hoho, det var der, hvor den hørte hjemme. Helt væk, væk med den. Det var godt. Sådan der, så er den brugt. Det var den første, vi brugte. Og se, den her, den hedder så skub en klon til en epoke ved siden af. Den der, det er lilla, den skal herover af. Vi skubber den her, derhen. Og nu, kan I se, grøn og ingen kloner, så nu får vi lagt på industrialisering. Og nu har vi faktisk opfyldt den her over. Så nu skal vi bare ende der, fordi så løser vi den. Men vi er jo ikke færdige, fordi her siger vi så også, tilføj en grøn til der, hvor du er, og ryk en. Ja, men skulle vi gøre det her? Vi skal jo også i gang med at loope. Det kunne faktisk være meget fedt. Jeg tror, at vi... Jamen det er spørgsmålet, om vi vil gå væk herfra. Ej, jeg tror bare, vi gør det her. Der, og så rykker vi herhen, siger vi. Vi kan ikke... Jo, det var måske meget fint. Sådan der. Godt. Det var der. Der er en grøn der. Det er godt. Så vi looper nu. Vi looper. Og så bare, fordi nu er det så nemt, så lægger vi den her på renaissancen. Fordi når man looper, så skal man jo huske det her. Sådan. Så looper vi. Og så tager vi de her to og kan køre dem igen. Det første, man kan gøre, det er, at man kan skubbe en klon. Altså, man kan også gøre det i en anden rækkefølge. Men man kan skubbe en klon til en hvad hedder det, epoke ved siden af, og der vil jeg skubbe den her herover. Whoop, så forsvinder den nemlig også. Sådan der. Og så kan vi tilføje en til vores epoke. Ja. Ej, den her, den er jo ikke rar. Men jeg kan bare ikke rigtig gøre noget, hvor jeg kan fjerne røde, vel? Nej. Nå, jeg kan tilføje en grøn til den epoke, jeg er i, og så kan jeg gå videre til en af de andre. Se, jeg ved ikke helt, det kan ikke, se, jeg kunne godt gå herover, og så kunne jeg loope med to, men jeg har jo allerede jeg har ikke loopet i grøn. Men det er ret dyrt at bruge to på at loope, og så få lov, jeg går derhen, så bruger jeg to på at loope i grøn, det har vi gjort før, sådan der, så forsvinder den grøn der, og så kan jeg igen bruge dem her. Og der kan jeg starte med at putte en grøn på den ære, jeg er i her. Sådan der, det var den ene. Og så rykke en ære. Og der går jeg herhen, eller en epoke, der går jeg herhen. Og når jeg er herhen, så kan jeg bruge den her til at skubbe en klon et skridt hen. Den er der. Den skubber jeg herhen, og så forsvinder den også. Det er en meget god tur. Hvis jeg skulle loope en gang til, så skulle jeg have tre grønne, og det tror jeg ikke giver nogen mening. Men det, jeg gør i stedet for, fordi jeg vil gerne ende her, det er, at jeg
fordi jeg er syg, må jeg hoppe lige hen, hvor jeg vil, når jeg tager mit fri hop. Sådan der. Nu står jeg her og siger, at min tur er færdig. Jeg lægger lige dem her til side. Sådan der. Og vender den der om, så den er klar til næste tur. Sådan der. Og så kigger jeg her og siger, yes, jeg vil gerne have det her. Det skal ligge øverst. Min bunke er kort. Og nu har jeg opfyldt den her, så nu tager jeg den, fjerner dem og siger, wow, vi har løst den første. Yes, sådan der. Det var ikke så ringe. Så der står vi. Og når man løser den første, så tager man jo de tre øverste, fordi vi er to spillere, og så skal man sidde og vælge, hvad for nogen man vil have. Lad mig kigge en gang. Kig på et kort fra den her stak, og udfør den øjeblikkeligt, uden at gøre noget. Ej, det er sådan en fuldstændig vild en, ikke? Så er der den her, vælg en ære og tilføj, eller en epoke, og tilføj en grøn, indtil der er lige så mange på den, som der er kloner. Den er faktisk meget god lige nu, fordi at vi har så mange kloner. Og så er der den her, ej, den er meget sjov, unstable cola, prøv at se. Det er jo tydeligvis en colaflaske med sådan en rør i, som man kan putte mentors ned i. Men det er en unstable cola. Smid eller, altså discard, eller smid et af dine kort helt ud fra din hånd, og tilføj to grønne på en epoke, som det der kort er i. Jeg tror faktisk, vi skal have den der, hvor vi kan putte rigtig mange på, der kloner. Den kommer så ovenpå, og så skal herover, hun skal så vælge, hvad hun gerne vil have, og lad os se, hvad er det for nogen. Ja, det er jo faktisk både stjerner og striber, det betyder ikke så meget. Det betyder ikke så meget. Måske kunne vi kigge, hvad der allerede er røget. Det kunne være, jeg tænker, den er lidt for mærkelig, den der. Jeg tror, vi tager den ustabile cola og lægger ovenpå her. Sådan der. Og så ryger den her ud her. Og se, jeg har altså lige glemt, at det, jeg lige skulle gøre som det allerførste, det var at gøre de her tre klar. Sådan der. Yes, der. Okay. Goodie. Det var det. Det var Sysyks tur, og Sysyk trækker nu tre nye kort. Der er kun to, så derfor tager vi den her og blander den. Der er den på den her mere, og får en mere. Så nu har Sysyk tre kort klar igen. Og nu er det så Time Brawlers tur. Sådan der. Godt. Vi starter med at plukke en klon ud her. Og se, den skal herop i industrialiseringen. Tager vi et kort, der skal ligge et sted. Det var over i robottiden. Vi får plads til den der. Hov! Inden vi går videre, skal jeg lige huske, at fordi vi løste en, så der hvor Dr. Fo peger, der vender vi lige en om her. Sådan der. Og lad os lige se, hvad den siger. Den siger, du og en anden agent er i to epoker ved siden af Dr. Fu, tre gange en par tur. Åh, den er svær, fordi vi er kun to. Hvis man nu var mange, var det meget nemmere, ikke? Men man skal ligesom stå og omringe ham. Nå, men lad os så se, hvor han så er. Han kommer nu i robottiden. Så han drejer rundt her. Og det er faktisk meget godt med robottiden, for der er ingen kloner i robottiden, så der kommer kun to ned i. Og den ene kommer der, og den anden kommer der. Og det var jo Time Brawlers tur, så en af dem kommer ikke, og der vælger vi at sige, det er den, der ikke kommer, og så kommer der en hernede. Sådan der. Ja, men nu brokkede jeg mig jo lidt over, at man skulle stå uden om Dr. Fu, men det er jo ikke så svært, når vi nu allerede står på den ene side, så skal vi bare Time Brawler over på den anden side. Lad os prøve at se, hvad Time Brawler har fået for nogle kort her. Hun har fjernet en rød fra den ære, du er i. Så den her over, den er jo helt... Tilføj en til den næste ære, det vil sige, ja, det er lidt sjovt, men tiden går rundt, så efter apokalypsen, så kommer oldtiden igen. Så er der tilføj en på den foregående. Ja, så vi kan tilføje rundt om os, og så kan vi fjerne en der, hvor vi er. Og vi vil gerne ende herovre. Og jeg vil jo i virkeligheden allerhelst have nogle kloner væk, men det er ikke åbenbart lige det, der er det, jeg skal nu. Og lad os lige prøve at se en gang. Vi har de her. Der er den er der, den er der, den er der, den. Så det er dem. Den, der kommer, det er, så vidt jeg kan se, så må det være næste gang atomtiden. Den er rigtig slem. Og så er det enten en af de to. Så det vil være... Det er rigtig frustrerende, at der ligger tre der. Det kan gå helt galt. Så spørgsmålet er, om jeg ikke skulle... Jeg skal nok have fjernet en rød fra noget fra en af de her herover, hvis de nu lige lander på dem.
Jeg tror måske, den der er bedst at fjerne. Så, vi starter med at sige, at Time Crawler rykker et skridt for at komme herind. Der. Så er vi væk fra den her lidt døde zone. Så fjerner vi en rød fra den epoke. Så tilføjer vi en grøn på den foregående. Der så er der lidt at lege med. Og så er det spørgsmål, om vi tilføjer på den næste. Det tror jeg faktisk, vi vil gøre. Så langt, så godt. Vi brugte dem alle sammen. Ja. Vi skal et skridt videre for at omringe. Så vi bruger den her for at kunne gå et skridt længere. Sådan der. Nu står vi rundt om Dr. Fu. Og det var jo en af de ting, vi skulle. Så nu sætter jeg den på her. Nu har vi omringet ham en gang. Jeg ved egentlig ikke, om det er en mand, men det ligner det på billedet. Det er en doktor i hvert fald. Nu står vi der. Vi har jo også den her over. Selvom den har tre på, så hvis vi har den, den og den, som dem det kan være, de kan jo kun ramme. Hvis det er den, så er det de tre. Hvis det er den, så er det de tre. Hvis det er den, så er det de tre. Så der kan faktisk ikke komme nogen røde her. Så det haster jo ikke så meget at redde den her. Så vi kan sådan set godt, skulle vi tage et loop? Ah, det er et kedeligt loop, fordi vi de er tre forskellige slags. Jeg synes, vi skal gøre det alligevel, for simpelthen at se, om vi kan skynde os at få bygget den der op. Vi tager et loop, så er det bare, hvad vi gerne vil. Vi vil gerne, vi kan ikke fjerne en rød fra vores. Så skulle det være, fordi vi gik videre med den grønne, kunne vi godt begynde at gå lidt rundt. Jeg synes, vi bruger en af dem, der hedder tilføje en på den foregående eller den næste. Og jeg tænker, vi tager den næste og lægger en grøn hernede, sådan for at få dem spredt lidt ud, så vi har dem rundt omkring. Godt. Det var Time Crawlers tur. Så nu lægger vi dem her væk. Trækker de næste. Åh, nej, vi står ikke med. Man kunne også have lyst til at komme hen og få nogle af de der kort. Det kunne godt være, at vi skulle gøre det i virkeligheden. Så tag den ene, og så ryk herhen. Det tror jeg altså lige, vi gør. Skidt med den ene der. Og så tager vi en af de her kort og push. Vi skal have gang i det der med at skubbe nogle af de her kloner væk. Så jeg tror, vi tager den og lægger øverst her. Fordi så er vi nemlig også klar til at trække tre nye kort. Og det bliver så dem her. Se der. To stjerner. Og nu kan vi tage vores move igen. Og det var så Time Crawlers tur. Godt, så er det Sysyks tur. Er du klar, Sysyk? Det tror jeg, Sysyk er. Vi starter med at trække en af de dumme kloner. Og se, hvor den skal være. Den skal være i grøn. Dengang gjorde det rigtigt. Der ligger den. Så tager vi et kort og placerer det er i moderne tid. Det er her Piece of Power. Den ligger her. Sådan der. Så tager vi og trækker, og vi ved jo, at det er en af tre. Vi tager den øverste, selvfølgelig. Og det var faktisk lige i industrialiseringen, vi træk. Vi driller mig lidt der, sådan der. Så drejer vi. Se, den er svær. Det er jo næsten umuligt, når man er to, fordi man kan jo ikke rykke hinanden. Så. Nå. Men det er i hvert fald her, og der er to kloner, det vil sige fire. Vi siger en. Jeg kan ikke se, hvor den blev af. Hvor faldt du hen? Nå, den er sat sig fast. Sådan, der er kommet noget der. Nummer 2, nummer 3. Ej, nu stopper du. Sådan der, godt. Sådan der. 1, 2, 3 kommer der. Er selvfølgelig også det, man på godt jysk kalder træls, men det er den. Og så er vi klar til Sysyks tur. Og det Sysyk har her, det er jo, der er noget med at fjerne en fra Dr. Fos område. Og flyt en fra dit område til Dr. Fos område. Det er faktisk rigtig godt. Lad os starte med den. Så vi siger, fjern en fra Dr. Fos område. Det er den der. Det var fint. Og så skal vi flytte en fra der, hvor du er, hen til hvor Dr. Fos er. Og der tager vi selvfølgelig den grønne. Whoop, fordi så forsvinder den. Den var meget god. Bad of the final judgment. Okay. Nu tænker jeg, at det måske var lidt dumt, for jeg har jo den her, der hedder vælg en epoke, og tilføj lige så mange grønne til, som der er kloner. Jeg skal lige se, fordi jeg kunne måske godt tænke mig at loope lidt, og det jeg mangler herover, det er, den mangler at blive, og så mangler vi en mere. Den her har vi faktisk ikke loopet i. Jeg tror, at jeg vælger at sige, at vi tilføjer to her.
Nu ved jeg godt, at nogen synes, det er snyd, men jeg tilføjer 3, og det gør jeg, fordi at jeg kunne jo egentlig bare have brugt den, inden at jeg gjorde det andet der, og så havde der været 3. Så ja, jeg håber, I er med, og ikke synes, det er totalt snyd. Godt. Tilføj en grøn til en epoke ved siden af. Det gør jeg så. Og der tænker jeg faktisk, at jeg vil lægge den her over sådan der. Og nu looper jeg første gang. Og jeg looper i apokalypse-tiden, så det vil sige, den får en på. Og så vælger jeg lige, hvad for en af dem, jeg skal tage. Jamen den eneste, den her giver ikke nogen mening. Fjern en fra Dr. Fos område af de røde, den er væk. Flyt en af de her kloner hen til Dr. Fos område. Det kunne man selvfølgelig godt være, fordi hovedvendigt, den er ikke trukket, den her. Jeg prøver lige at kigge, er det ikke rigtigt? Det er, den er ikke trukket endnu. Nej, det er den ikke. Så det vil sige, at hvis vi kan fjerne en klon herfra, fra det her område, derover, og det var den, der lige var der, ikke? Ja, så kan vi faktisk, ja, det tror jeg måske ikke meget godt. Så det kunne godt være, at vi skulle tage den. Ellers så kan vi bare tilføje en til et område ved siden af. Jeg tror, vi... Nej, vi gør det bare... Nej, jeg tror faktisk, vi er smarte. Så vi looper på den her. Whoop. Og så flytter vi... Ja, det er godt nok langt væk fra det hele. Vi flytter den, vi flytter den her herover. Sådan der. Godt. Så har vi gjort det. Sådan der. Godt. Hvis jeg nu bruger en... på at gå herover. Det er jo sådan set fint. Det kan jeg gøre. Og nu vil jeg gerne loope, fordi hvis jeg looper her, whoopty, det gør jeg, så har jeg faktisk loopet 6 forskellige steder, og så kan vi løse den. Så skal vi bare lige finde ud af, hvad vi looper på. Jeg tænker, vi tager den her og siger, put en grøn på en ved siden af, hvor du er. Og den lægger jeg herover. Og så bruger jeg mit gratis ryg på at gå herover. Så nu står jeg i det her område, som jeg skal. Og så gør jeg ikke mere. Det første jeg gør, det er, at jeg siger, at jeg slutter mit tur her, så jeg får den her Shogun's armor og lægger den ovenpå. Sådan der. Og så har jeg sluttet min tur her. Og det betyder, at den her mission er løst. Allerede 2 løst. Det var lige på et hængende hår, kan I se. Der er jo 3 røde der. Så nu har vi 2. Yes. Sådan der. Rigtig, rigtig godt. Den er løst, og det betyder, at man trækker 3 kort. Og så skal man vælge, hvad for nogen man gerne vil have. Og det har jeg lidt mistet. Jeg kan godt lide Excalibur, så den siger vi bare, den tager du. Og jeg ved ikke helt... træk et, og ja, det ved jeg ikke. Flyt. Jo, det der med at ride langt, den her siger, flyt 2 epoker, og så må man tage de der kloner med. Den får Time Crawler, og den her, den ryger bare herover. Sådan der. Yes, det var Susyks tur, og det var jo faktisk en meget god tur. Der sker jo ikke noget ved sådan set, at den her, den brænder sammen, fordi nu har vi jo taget den. Men Susyk skal jo lige have sine 1, 2, 3 kort her. Og se, det er, der er endda 2 der. Det er meget fint. Godt. Der glemte jeg det igen. Vi skal huske, at når vi klarer en, så får vi en ny. Og den her, den hedder... vi skal klokke op hans maskine, og det gør vi ved at fjerne en rød fra det område, han er i 5 gange. Den er virkelig irriterende, for det betyder jo... Ej, det er jo nærmest... Jamen, så, ja, nu må vi se, hvad der sker. Men den er jo rigtig svær, fordi hvis han nu lige vælger at være et sted, hvor der ikke er nogen røde, så kan vi ikke gøre noget ved den. Nå. Det var det. Så går vi over til Time Crawlers tur. Vi skal lige vende den her op. Sådan der. Og Time Crawler tager en klone her. Se, den hører til renaissancen. Vender den om. Den skal hen til industrialiseringen. Så tager vi lige og husker, at vi skal have sådan en her på. Det er en hernede i... Ligger den diskret hernede i... Hvad hedder det? Oldtiden. Og så trækker vi og ser, hvad for en er det. Det var moderne tid, så se nu det her. Moderne tid. 3 skal der i, for det er 2 plus antal af kloner. 3 putter vi ned. 1, 2 og 3. Og se, nu gør Time Crawler det lækre lige at fjerne den ene. Det må hun godt. Og så
Så sætter vi en der og en der. Sådan der. Vi klarede det lige. Og nu skal hun så finde ud af, hvad hun vil. Vi kan lave noget. Det vil jo godt, hvis vi kan stå. Ja. Står ved siden af. Okay, godt. Nu skal vi tænke os om. Vi ved jo, nu vender jeg om, for det er den sidste, så vi ved jo godt, hvad det er for en. Og det bliver den her epoke herinde. Så det vil være rigtig smart at ende enten her eller her. Fordi så kan vi putte en mere på den her, hvor vi skal omringe Dr. Fo. Vi kan ikke rigtig få. Vi har ikke noget, hvor vi kan rykke vores venner der. Så derfor så kan vi ikke få Suzuki herover. Så den kan vi ikke der. Så er der det, der hedder at fjerne røde fra der, hvor Dr. Fo er. Og der er faktisk tre. Så hvis vi kunne fjerne røde, så kunne det faktisk være meget fint. Så jeg tænker, at vi har den her, der hedder fjern en fra den epoke, du er i. Så hvis vi går derhen og gør den, og hvis vi kunne loope nogle gange, kunne det være rigtig godt. Så har vi den her, hvis vi smider et kort, så kan vi tilføje to grønne til den epoke, hvor den person kommer fra, eller det kort kommer fra. Men altså problemet er lidt, at det er jo så robot. Nå, det er selvfølgelig robot. Nej, vi har brug for det herover. Vi har brug for at loope en masse herover. Og det har vi lidt svært ved. Og så skulle vi selvfølgelig smide den her, men det er middelalderen, det har vi heller ikke lyst til. Jeg tror, at det er lidt kedeligt det her, men jeg tror, at vi måske bare skulle. Jeg tror bare, at vi bruger vores. Vi skal huske, at vi skal ende rundt om den der, så vi skal. Jeg tror, vi starter med at smide den her, eller bruge den her. Discard den, og tilføje to til det kort, jeg smider ud, og så smider jeg det her kort ud. Det kort vil jeg egentlig godt beholde, så det smider jeg bare her. Men jeg tænker faktisk, om jeg bare skal destruere det, fordi jeg synes egentlig, det er lidt irriterende. Så jeg smider det ud, det ryger helt ud, og jeg får to grønne på der, hvor den startede. Sådan der. Okay. Det betyder selvfølgelig kun, at jeg har et tilbage, men det betyder, at jeg kan gå. Ja, jeg kan bare. Okay, nu har jeg en plan. Jeg bruger en på at gå herover. Så fjerner jeg en fra den epoke, vi er i. Og det skal vi jo gøre fem gange, men nu har vi gjort en. Det skal være sådan en grøn, man putter på. Sådan der. Så sætter vi en på. Det var en gang, vi har gjort det. Og nu bruger jeg vores gratis ryg og går tilbage igen. Så bruger jeg den her til at loope, så nu kan jeg gøre det en gang til. Nu gør vi det sådan her. Og så bruger jeg den her ene på at rykke tilbage igen og bruge den og få fjernet en mere og få sat en mere på herover til hans maskine der. Nu gik min plan med at ende rundt om den der jo fuldstændig i vasken. Sådan er det, når klaveret spiller, så kluder man i det nogle gange. Til gengæld, så kigger vi lige på den her og siger, vil jeg have den? Tilføj en grøn til to af de foregående ærer. Det vil vi gerne have. Den lægger vi her. Vi lægger den der hen. Vi vender rundt. Vi trækker tre nye. Den skal lige blandes. Sådan, og så tager vi den der, sådan der, så er vi klar. Se tre forskellige slags, hvor det dog irriterende. Nå, sådan er det. Det var Time Brawlers tur, og så går der over til Suzuki. Og det første, Suzuki skal gøre, er jo selvfølgelig at tage en af clones. Der kommer en klone, og det er bare på moderne tid, og den ligger der. Så tager vi en af de dejlige ting, man kan få, og det her, det er på også moderne tid, det sker. Det er der, det sker. Og så skal vi se. Ja, det ved vi jo godt. Det er jo apokalypse-tiden, så vi drejer Dr. Fu derover og kigger der en klon, så kommer der tre ned. Så det var 1, 2, 3. Det kunne have været værre, men er stadigvæk ikke særlig godt. Der begynder at være mange, ikke? Der er mange, og vi kan jo kun tåle, at tre af dem går i stykker. Sådan der. Nå, hvad er planen? Se, når det bliver næste tur, så ved vi jo slet ikke, hvor Dr. Fu kommer hen. Så generelt så er det meget farligt, at vi har tre stående her og to og sådan noget. Så lad os prøve at få ryddet så meget op som muligt. Så lad os lige se, hvad er det, vi kan her. Der er noget her, der rydder. Fjern en rød fra hver af dem rundt om. Så spørgsmålet er, om vi ikke
bare skulle starte med at... Den fyrer vi lige af. Så fjerner vi en rød her og en rød her. Det var faktisk meget godt. Sådan der. Det var faktisk ikke så dumt. Så har vi tilføjet en grøn på Dr. Fos område. Det kommer jo bare til at blive sådan her. Vi får en masse der. Så har vi... Og den her, den siger skub en klon til et epoke ved siden af der, hvor du er. Og så kan man flytte nogle kloner rundt til nogle steder, hvor der er vortex, men dem har vi ikke nogen af. Så den kan egentlig bare skubbe en klon til en ved siden af, hvor den er. Har vi nogle steder, hvor de ligger lige ved siden af, som bare skal skubbe dem ind? Ikke dem der. Den der kunne komme ind. Åh, den her, der er mange, ikke? En til. Ah, de er heller ikke helt. Det er vel egentlig, så skulle det være den her herind, men der er langt over, ikke? Vi har selvfølgelig vores... Ja... Jeg tror, jeg gør noget. Suzuki kan jo hoppe lige hen, hvor Suzuki vil, på gratis. Så Suzuki hopper herhen. Så hopper vi den og vælter. Sådan der. Og så skubber vi den her blå herind, så den forsvinder. Yes, væk med den. Men se, vi har nu placeret os et sted, hvor der er mange grønne. Det var det, der var min plan. Så nu tænker jeg, at nu vil jeg starte med at lave et loop. Og det, jeg gerne vil loope, det er måske lidt underligt at gøre, men jeg vil faktisk loope den her, hvor man kan fjerne to fra dem rundt om. Og så kan vi jo fjerne en der og en der, men vi kunne også være lidt friske, tage en grøn, gå herover, og så fjerne fra to udenom. Giver det mening? Jeg tror, det er okay. Sådan der. Se, nu har jeg jo lige glemt, hvor mange jeg har. Jeg har kun fået fjernet en herfra, fordi jeg skal jo, når jeg fjerner fra Dr. Fo, skal jeg jo sætte på her. I virkeligheden, så burde jeg jo have lavet en anden taktik, hvor jeg fjernede en masse fra Dr. Fos område. Det gjorde jeg så ikke. Det er måske også bedre at få ryddet lidt ud i det her. Ligegyldigt, hvor Dr. Fo kommer næste gang, vil der jo være nogle røde. Jeg kan heller ikke loope mere. Nej, jeg tror, vi siger, at det var det. Godt. Så er det... Slut med turen. Der er et kort her. Skal vi lige se, hvad det er. Træk et kort. Fjern en rød fra det område, som det kort er. Den er da super fed. Den tager vi. Det er lige det, vi har brug for nu. Sådan. Sådan og sådan. Og så tager vi tre kort, og der kommer den jo nok. Selvom den er et sort hul, så er den der alligevel. Godt. Så er de klar der, og så går turen over til Time Crawler. Og nu skal vi så... Nu går vi nemlig ind i anden runde, om man så må sige. Og i anden runde... Der trækker man to kloner op, og man skal egentlig så lægge dem her for at se det, og det bliver inden for kameraet, så det er fint. Jeg tager to kloner op her. Undskyld, hvis jeg lige skubber. Og så tager vi to kloner op. Så det bliver jo bare værre og værre. Det var en i den her epoke, og i den her epoke. Vi er ikke gode nok til at fjerne kloner, kan jeg mærke. Der er alt for mange ud af dem. Nå, det er livet. Vi tager den her, og den kommer på... Tiden, og så trækker vi den første, og det var oldtiden, og oldtiden er lige her, og der er en, så der kommer tre ned. 1, 2, 3, sådan der. Lad os se engang, hvad for en vil vi gerne af med. Vi kunne faktisk godt lide at fjerne fra Dr. Fo. Vi kunne faktisk godt lide at fjerne fra Dr. Fo, men vi skal kun fjerne to. Jeg kan ikke lide, når der er tre, vel? Det er bedre, den der går i stykker, end den der, tænker jeg. Så vi lader den ligge. Og den kommer heller ikke igen, jo. Så jeg tror, det er bedst at lade den, og så lade den falde ned der. Jamen, hvis den ikke kommer igen, men naboerne kommer... Nej, vi gør sådan her. Man skal ikke sidde og tænke for længe. Sådan der, så vinder man nemlig bare spillet. Godt, lad os så se en gang. Vi vil gerne omringe ham. Det kan vi ikke gøre. Den er virkelig irriterende, den der. Men vi kan fjerne to røde fra, hvor han er. Men vi skal stadigvæk ende herover, og den er jo virkelig grim, den her. Så lad os se, hvad har vi. Tilføj en grøn til hver af de foregående epoker. Det vil sige her. Yes. Flyt op til to epoker, og man må tage en af de der med sig. Det har jeg faktisk meget lyst til. Og så er der den her skub til et nabofelt, og flyt til lige den. Ja, du vil. Okay. Jeg tror, at jeg gør det. At jeg starter med at sige, at jeg tager min krigshest, rykker to, og så må jeg tage en klon med. Jeg vender den om, og den, jeg tager med, det bliver renaissancen. Så jeg rykker en, to, og tager den med, og whoopty,
væk med dig. Så det var en god ting. Så kan jeg skubbe en klon til en epoke, der ligger ved siden af. Og der tror jeg faktisk bare, at jeg skubber den derover. Hurtigt, så den også væk. Og så må jeg rykke til lige den epoke, jeg har lyst til. Ja, ja, ja. Jeg vil gerne herhen, ikke? Det tror jeg, jeg har jo ikke nogen mulighed for at fjerne røde alligevel, så jeg får ikke så meget ud af at komme derhen. Så skulle det være, for det, jeg kan jo heller ikke stille mig rundt om ham. Det er alt lidt irriterende. Men så kan jeg rykke mig et sted hen, hvor hvis jeg kan loope, så kan jeg gøre et eller andet fedt igen. Det kunne være... De to er de værste. Der er mange kloner på. Det kunne jeg godt have fundet nogle af dem rykket væk. Så hvis jeg nu bare siger, at jeg går herhen, og så tilføjer jeg en grøn til den før og den efter. Undskyld, det var forkert. Det var ikke før og efter, det var før og før. Sådan der. Yes. Og så looper jeg, det vil sige, at jeg bruger den grønne. Og når jeg looper, så kan jeg tage den her, og så kan jeg rykke to epoker og tage en klon med. Og så, jeg har så ikke lige regnet det helt til ende. Jo, jeg kan rykke to epoker, så tager jeg den her med. 1, 2, og så ryger den ned. Ej, jeg fik da fjernet mange af de der, så det var da okay. Det var så godt, det kunne blive. Se nu, nu kan jeg jo rykke til en nabofelt, hvis jeg vil, på mit gratis ryg. Så nu skal jeg lige kigge her. Hvad for en af dem her vil jeg helst have end de her kort? Den her siger, fjern to røde fra dit epoke. Ja, det synes jeg faktisk. Hvis du er i en epoke, så skub blablabla, et eller andet. Jeg tror, at jeg vil tage den her, fordi vi har lidt for mange røde, synes jeg, selvom det selvfølgelig tynder ud. Den ligger her. De der, de bliver discardet. Jeg vender den om. Nej, jeg rykkede jo ingen steder, så jeg blev stående. Sådan der. Jeg lægger dem der. Trækker tre nye. Sådan der. Og det var så Time Prawlers tur, og nu er det så Sysyks tur. Vi starter med at trække to kloner fra posen. Yep, og det var middelalderen og oldtiden. Så tager vi den her, den glemmer jeg næsten altid, det er derfor jeg lige, den skal ligge der, og så tager vi, nu kan vi lægge dem, der er brugt her, og så tager vi den øverste, robottiden. Relativt perfekt. Der er ikke nogen kloner, men jeg ville jo gerne have haft, at den havde taget noget, så vi kunne omringe. Nå, det blev robottiden, og det vil sige, at der skal kun to ned i. Jeg kan se, det kunne jo være gået alvorligt galt hernede, men det gjorde det heldigvis ikke. Og så er det Sysyks tid til at gøre nogle lækre ting, og det kunne jo være, at vi skulle... Altså, den her kan man jo altid starte med. Den siger bare, træk et kort og fjern... En fra den ære der. Så det gør vi. Vi trækker et kort her. Og det var så fra den, det var for oldtiden, så der kan vi fjerne en. Det var dejligt, væk af den. Og det fik vi jo faktisk lige et ekstra kort på. Men den kan så også kun bruges en. Sådan der. Nå, så langt så godt. Skub en klon til en epoke ved siden af. Den ryger derover. Den vil vi gerne af med. Sådan der, så kigger vi. Nå, se det, vi skulle gerne ende herhenne, så vi kunne fjerne en rød. Det kan vi godt, men jeg tænker faktisk, ja, jeg tror, jeg bruger vores frit hop, til at gå herhen. Der, ja. Så nu står vi her, så fjerner vi en fra den epoke, en af de røde, og det var jo Dr. Fus, så vi har nu gjort det 4 gange. Det er godt. Nu har vi en tilbage her. Tilføj en til den ære, du er i, og ryk en. Det tror jeg, vi gør. Vi putter en på her, og så tror jeg faktisk, vi rykker herover. Sådan der. Yes. Nu står vi her. Kunne der være noget i at loope? Det kunne der faktisk godt. Vi tager en looper, og så tager vi og vender de to om. Ja, okay, der er også den her, hvor vi fjerner en fra... det gør vi ikke. Jeg tror, vi tager dem her, for det er to. Og den ene, den siger skub en klon til en epoke ved siden af. Den ryger herhen. Kan I se, vi
fortynder godt ud i de der poker. Så er der den her, den hedder, eller hvad hedder det, kloner. Tilføj en grøn der, hvor du er, og ryk 1. Så tilføjer vi en grøn her, og rykker 1. Sådan der. Se, nu kan vi jo loop igen. Vil vi det? Vil vi det? Ja, vil vi ikke gerne det? Jeg ved det faktisk ikke helt. Ja, men det er jo så... Det er jo... Ej, jeg ved ikke, måske det lige... Fordi jeg kan ikke... Hvis jeg bruger den her, så skal jeg skubbe en klon et sted hen, hvor... Og det, den er langt væk, den der, ikke? Så den får jeg ikke særlig meget af. Og så kan jeg tilføje en grøn, og jeg bruger 2 for at få en grøn. Det virker ikke smart. Så kunne jeg loope for at fjerne en. Det var måske egentlig okay at gøre. 2 grønne for at fjerne rød. Det tror jeg bare, jeg gør. Det gør jeg. Så jeg vender den her om og siger, op, så gør jeg det en gang til, og så fjerner den røde. Sådan der. Yes. Godt. Det var Søsyks tur. Ja, så ryger jeg lige her. Jeg tror, jeg vil have fået rodmod af lidt for mange discard her. Jeg ved ikke, om jeg er kommet til at kludre i et eller andet, men det kan godt være. Sådan der. Der. Og så blander vi. Og tager 2 kort mere. Sådan der. Godt. Det kan godt være, at jeg lige kom til at gøre noget forkert, for det var lidt mærkeligt, at jeg havde 2 discard bunker. Det var nok bare... Måske var det bare mig, der kludrede lidt i det. Godt. Time Prowlers tur. Først tager vi 2 kloner. Men der er jo mange i posen, jeg må hellere ryste lidt, så jeg kommer til at tage de samme op, som jeg havde lige før. 2 kloner. Der er en i renaissancen. Der er en i robottiden. Sådan der. Der tager vi et kort. Ja, ja. Selvfølgelig er det heroppe. I den tid, ja. Og den der, den har jeg faktisk lagt forkert. Nå, den hører til nede i den her tid. Ej, det må blive næste gang. Nå, skidt med det. Sådan er det. Og så tager jeg den her, og det var industrialisering. Se, nu står vi rundt om. Men igen, så er det jo time for us to. Nå, der skal 3 ned i. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og så kan vi vælge at tage en af dem fra. Det bliver den her. Og der går ned 2 her. Ja, yeah. Nå. Spørgsmålet er, om vi ikke skulle gå efter at få lukket den der. Det tror jeg faktisk, det er det, vi skal. Så kigger vi lige. Fjern 2 fra den ære, du er i. Hvis du også er... hvis du står i samme ære som en anden agent, så fjerner du også en fra hver af dem udenom. Men det kan vi ikke rigtigt. Så kan man fjerne en fra en vilkårlig ære. Og så kan man tilføje en til... Den 41. Hvad gør vi? Vi skal jo tilbage der alligevel. Jeg tænker faktisk, at vi tager en stille og rolig tur, hvor vi siger, at vi fjerner 2 fra der, hvor vi er. Mm-hmm. Så kan vi fjerne 1 fra lige den, vi har lyst til, og det blev den, hvor Dr. Fo var i. Så der kommer den på her. Sådan er, så nu har vi 5. Jeg kan ikke lige nå det op. Og så kan vi tilføje en grøn til den foregående epoke, som er her. Sådan der. Og så det, jeg kan, det er, at jeg kan fjerne en masse. Jeg kan fjerne en masse røde med de her kort, jeg har, men de er ikke særlig gode at loope på, og jeg vil gerne stoppe der, fordi jeg skal løse missionen. Så derfor tænker jeg, at det var det. Så jeg lægger dem her væk. Sådan der. Og så siger jeg, nu har jeg løst den. Kan I se det? Det går da meget godt. Sådan der. Ups, vi skal lige have dem her væk. De ryger over det hele. Sådan der. Yes, så har vi løst den. Og tager 3 kort. 3 kort. Og må vælge. Der er stadig en del kloner. Der er, den her, den hedder skub en klon til en ære ved siden af, eller en epoke ved siden af. I den epoke tilføj en grøn eller fjern rød. Det er lækkert. Den her, en laser vacuum cleaner, der er støvsuger, laserstøvsuger. Fjern en rød fra 2 agenters område. Og så er der den, der hedder, gør en af de kort, du har på hånden, klar igen. Ja, men det er jo, den er lidt kedelig, den her, synes jeg, den ryger ud. Og så siger vi, at vi deler dem lidt tilfældigt ud her. Måske ikke så taktisk vel spillet, men det er det, jeg gør. Så kommer der 1, 2, 3, og så ligger de her. Sådan der. Nu skal vi kun ødelægge en mere. Dr. Fus tidsmaskine. Så har vi vundet. Godt.
Så er det Syzyks tur, og Syzyk starter med at tage to kloner og få op. Jeg tror, det kan gå grueligt galt meget hurtigt, som man siger. Famous last words. Der og der. Vi tager en af de gode. Det var en grøn her. Den skal derop. Nu glemte jeg det igen. Vi skal huske at vende og se, hvad den nu er. Wow, det er sådan en spring i. Det, den siger, det er ødelægge en klon i Dr. Fos epoke 4 gange. Ej, det er nogle sure nogen, synes jeg, de der. Nå. Vi trækker et kort og ser, at Dr. Fos står her. Der har jeg lige lavet en fejl, hva'? Jeg tror, jeg kom til at... Jeg skulle have... der har jeg lige glemt at dreje den. Nå, that's life. Det er der ikke noget godt ved. Det kan vi ikke spole tilbage, så vi tager de her tre og putter ned i her. Det er lidt snyd, ikke? Fordi at der vil jo komme en million ned her, men vi må leve med det. Det er det. Så hvis jeg vinder, så bliver det lidt en snyde sejr. Det er ærgerligt, det er, hvad der kan ske, når der ikke er nogen andre til at holde øje med, hvad det er, man laver, og råber stop, stop, stop. Sådan der. Og nu har jeg glemt, om jeg har fået lagt et kort ud. Så hvis jeg har glemt det, så er det straffen for at have snydt. Kigger jeg lige. Det er Syzyks tid til at gøre noget. Se, nu kan vi omringe. Vi kan faktisk omringe Dr. Fu nu. Det er faktisk meget godt. Og det er jo den sidste. Så hvis vi kan omringe nu, omringe en gang mere, så har vi faktisk vundet. Det ville være ret fedt. Og vi begynder at kunne regne ud, hvor at Dr. Fu ender næste gang. For vi har allerede 4, der er kun 3 tilbage. Godt. Så vi skal ende her. Og så skal vi vel egentlig bare prøve at få ryddet så meget op, vi kan, så det hele ikke går galt. Det, som Syzyk kan, det er bytte dig selv med en klon i et felt ved siden af. Det er der jo ikke så meget ved lige nu. Fjern en fra din område, epoke, nej. Tilføj en til Dr. Fos område. Den kan man jo altid bare tage, fordi Dr. Fos hopper jo ingen steder, så den vil bare ende der altid. Nå, men hvis vi gerne vil, ja, jeg tror, at vi tager vores frie hop, og så hop, hvor er det, vi gerne vil, hvor er det, vi gerne vil tynde de her? Vi vil gerne tynde ud der, hvor der er mange, ikke? Og hvad er det for nogle områder, der har været? Der har været grøn er taget, host, med dit. De her to er ikke taget i hvert fald, så det er nok en af dem, vi skal prøve at se, om vi kan få tømme lidt ud i. Tynde lidt ud i. Så hvis vi skal tynde ud i det ved at swappe, så skal vi sådan set springe... Jamen, vi skal huske, vi skal ende her. Så vi skal ikke for langt væk. Jeg tror, vi er nødt til at bare gøre det, at vi siger, at Syzyk hopper lige hen, hvor Syzyk har lyst på sit gratis hop. Og når Syzyk er der, kan Syzyk bytte plads med en klon, og den bytter der, og så svinder den. Det er ikke det er helt optimale, men... Nej, det duede ikke, undskyld. Det var ikke... når man skal swappe her, så skal det være med nabofeltet, så det var ikke godt nok. Det skal være ved siden af. Jamen, så er det jo måske bedre, at vi bare hopper herhen, og så... Eller herhen, og så swapper vi med nabofeltet. Sådan der, ja. Lad os gøre det sådan der. Ud med den. Gjorde vi det rigtigt nu? Det tror jeg nok. Ellers så må det bare være ærgerligt. Så kan vi fjerne en rød fra vores det område, vi er i. Og der tager vi og fjerner den der. Super. Skulle vi tage lige at loope en gang? Det tror jeg, vi gør. Vi looper en enkelt gang. Så får vi lov til at vende de her om og køre dem igen. Og den ene, den hedder fjerne en rød. Den ene hedder bare at sætte en grøn på Dr. Fos område. Det gør vi bare der. Og så skal vi lige se, hvor vi vil helst at fjerne en rød. Er det der eller der? Det er faktisk her. Så ja, det tænker jeg. Så vi fjerner en rød her. Sådan der. Ud med dig. Og så bruger vi den grønne til at gå herover. Sådan der. Og nu står vi, det har vi vist allerede gjort før, men nu har vi faktisk stået og omringet doktoren. Så nu er vi oppe på 3, så nu har vi kun 1. Og så tror jeg, at Syzyks tur er færdig. Det der, de er brugt. Og vi kan selvfølgelig se, om der er nogle dejlige kort, vi vil have her. Vi starter selvfølgelig med at tjekke, at vi ikke har lagt dem forkert.
Destruer en klon i dit område. Tilføj en til lige den ære, du vil. Og hvis der ikke var nogen to. Ah, den er fed, den er fed. Den tager vi. Og de andre lader vi bare ligge. Sådan. Og den trækker vi jo så med det samme. 1, 2, 3. Godt, så ligger de her. Det var Susyks tur. Og nu er det Time Crawlers tur. Vi starter med at tage to kloner. Det blev dem her. Der er en, der røvede posen. Det var oldtiden og apokalypsetiden. Så tager vi et kort. Det bliver atomtiden her. Sådan. Og nu. Bum, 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 bum. Vi trækker den, og det var apokalypsetiden, eller hvad det nu hedder, der. Og der skal tre ned i, fordi der er en klone. 1, 2, 3. Og så kan vi fjerne en af dem. Se, vi kan jo ikke omringe. Hvad er det for nogen, vi mangler at trække? Vi mangler... Se, oldtiden har været der, og den har været der, og den har været der, så ser til lige meget. Så vi tager bare og siger den der. Og så lægger vi en her, og en her. Sådan der. Og hvad kan Time Crawler så gøre? Altså, vi skal jo egentlig bare stå lidt. Og har jeg husket at destruere kloner, der hvor Dr. Fu er? Det har jeg sikkert også glemt. Det skal vi lige huske. Skub en til... Hvis jeg kan komme herhen og skubbe... Så, vi skal selvfølgelig sætte en fælde op. Det er det vigtige. Vi ved, at næste runde, så kan Dr. Fu kun være... Det kan ikke være der, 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 og det kan ikke være der. Så det er en af de to. Så vi skal jo på en eller anden måde placere os. Det er en af de to. Så vi skal ende. Ja, men det kan vi jo ikke. Nej, det er først sidste runde. Vi må lige game det, men vi skal helt stå ved siden af noget hernede, fordi så er der en anden sandsynlighed for, at vi kan klare Dr. Fu. Okay. Jeg tror, vi måske skal vi bare... Ja, hvis nu vi bare siger, at jeg... går herhen. Vi starter her. Vi siger, fjern en af de røde fra en af de to næste områder. Nå nej, hvis den kan komme, så går det jo fuldstændig galt. Så det vil nok være klogt, hvis vi kunne komme derhen. Jeg tror faktisk, jeg gør sådan her. 1 og 2. Så er jeg her. Jamen, jeg skal jo faktisk helt herhen. Ja, det er vanvittigt at gøre. Det er måske... Vi siger, nu har jeg gjort det her. Så siger jeg så, skub en klon til et epoke ved siden af. Der. Fjern en rød eller tilføj en grøn til det område. Jeg fjerner en rød. Sådan der. Og væk med klonen. Jeg tænker mig ikke om nu, men det går nok. Det går nok. Så står vi der. Sådan der. Det var den ene ting. Offrer jeg bare den der fuldstændig? Det føles lidt sådan. Jeg kunne også bruge mit gratis ryg og gå derhen og så fjerne en rød fra en af de to næste epoker, og det blev den. Og så kan jeg skubbe en klon til en siden af. Det blev den, så det var de ting, jeg gjorde der. Og så er der jo en grønne, og så er den tur slut. Det var måske ikke den mest velgennemtænkte tur, men til gengæld kan jeg få den her hund og lægge ovenpå og trække to nye. Sådan. Jeg ved ikke helt, hvor klogt det var, men måske var det super klogt. Fordi når nu det bliver Susyks tur, så kan vi jo håbe på, at det er der, Dr. Fu er. Fordi så kan vi vinde. Nå, men inden det sker, så ryster vi lige posen, og så tager vi to kloner her. Det bliver denne her, der, og så bliver det denne her, der. Vi tager en ting, og det var her i atomtiden, og så tager vi et kort og håber, krydser fingre for, at det er middelalderen. Det var det så ikke. Det var renaissancen, og det vil sige, der kommer fire ned. Fire ned i. 1, 2. Nej. 3, 4. Ah, okay, godt. Sådan der. Så kommer der ind på her. Godt, og det. Håbløst. Ja, godt.
Så skal vi lige se, hvad vi kan gøre. Godt. Hvis jeg husker rigtigt, så det næste, der kommer, det er middelalderen. Yes. Så det vil sige, at den kommer her. Så det vil sige, at... Nu tænker jeg lige. Så det betyder, at Syzyg skal ende her. Fordi hvis de står der, og den kommer, så vil vi have omringet, og så vil vi få en på der, og så vil Time Crawler kunne løse missionen. Det kræver så bare, at den her den ikke buster. Og da det er den her, der bliver valgt, så kommer der nogen ud over det hele her. Så det vil sige, at vi skal fjerne så mange af de røde som overhovedet muligt. Så, og hvad er det? Hvad er det, du kan, Syzyg? Syzyg kan fjerne en rød fra to agenters epoker. Så det vil sige, hvis vi kan få placeret Syzyg herover, det kan vi jo nemt, så kan vi gøre det. Hvis der ikke er nogen grønne i et område, så tilføj en grøn til et område. Hvis der ikke er nogen, så tilføj to. Så ja. Jeg får en idé. Først hopper Syzyg herover. Det var det gratis op. Så siger vi fjern en fra en rød fra to agenters område. Det var dem der. Super. Yes. Så siger vi tilføj en til et område, en grøn til et område ved siden af. Hvad skal det være for det? Vi siger det der. Det bliver bare det der. Ja. Tilføj en grøn til et vilkårligt område, og hvis der ikke er nogen, så tilføj to. Ja, hvad tænker vi? Så jeg tænker måske, at vi bare så sætter vi to herover, ikke? Ja, sådan der. Godt. Det var det første, vi gjorde. Det næste, vi gør nu, det er, at vi looper. Ja, vi looper. Og så... Ja, det kan gå galt, det her. Men vi prøver alligevel. Vi looper de her. Og den ene, den siger, fjern en rød fra to agenters områder, så fjerner vi en rød her. Se, nu er der ikke nogen her. Så det vil sige, der skal fire ned på den her, hvis det skal gå helt galt. Men altså, der kommer også fem ned i den, så det er selvfølgelig... Nå, okay. Tilføj en grøn til et område ved siden af. Vi lægger den her. Sådan der. Nu. Vi har simpelthen... vi håber, at det går. Så det var Syzygs tur, og Syzyg trækker tre nye kort. Sådan der. Og så krydser vi fingrene for, at det går godt, når det nu er Time Brawlers tur. Det første, vi gør, jeg tager lige den her, det er blå, så den skal herned. Der. Så tager jeg to kloner og putter ud. Og de skal på, der er en robot og en på moderne tid. Og vi ved jo, at når vi vender den her, så er det middelalderen der, og så skal vi putte fem ned. Jeg tabte lige, men det var det, jeg vidste. Ja. Sådan, der er fem her. Nu skal vi huske jo, at Time Crawler kan fjerne en. En, det er okay. To, det kan vi leve med. Tre, bare blive. Fire, fem. Godt. Godt, sådan der. Se, pointen er den. Det her, det kan ikke reddes på nogen måde. Og det, der sker, når der kommer sådan en vortex, så fik I faktisk også lige set det, det er, at alle de røde forsvinder. Så egentlig, så lader vi bare den der brænde sammen. Bum, bum. Sådan der, og så forsvinder alle de her nemlig. Sådan der. Og så siger Time Brawler, den der, den gider jeg ikke have. Men pointen er den, at nu er vi faktisk færdige. Fordi det, der sker nu, det er, at nu har vi omringet Dr. Fu. Og det er tredje gang, vi gør det. Og så sætter vi den der. Og det eneste, som Time Brawler skal gøre, det er at gå en. Og vi siger bare, gå en med den. Og stå her, sådan der, og sige, at nu er min tur færdig, og når turen er færdig, jeg vil gerne fuldføre den. Og så behøver vi ikke gøre mere. Yes! Så fik vi ødelagt fire af hans dumme tidsmaskiner, så vandt vi. Og I fik også lige se, hvordan det var med en vortex. Ja. Så det var et to-personers spil af The Loop. Håber, I fik et feel for, hvad der foregik, og jeg ikke lavede alt for mange fejl, så må I lige skrive den i kommentarerne. Hvis I vil se andre af mine videoer, kan I klikke derop, og hvis I vil abonnere, kan I klikke der. Og ellers vil jeg bare sige tak, fordi I kiggede med. Kan I have det godt, til vi ses en anden gang. Hej hej.